Mit hus. Det er bryggerset med ting, planter, vindue, vores bil udenfor, flasker, en masse ting herinde. Jeg ved ikke hvorfor vi har salt herude, men det har vi. Støvsuger, bluesmækker, formet som fryder, nemlig vaskemaskinen, vasketøj, vaskemidler, vores skoskab, og vi har sko, nemlig, og hatte og vanter og sådan noget, nemlig. Og vores køkken med frugt og et ur, ja, masse skuffer hernede. Og nogen og et komfur. Optimist æggeur. Vores madplan ting. Nemlig løg, kaffemaskine, køleskab med salat. Vores fryser, som ikke er spændende. Ind i stuen. Computer, skuffer, spisebord, som vi ikke spiser ved. Vi spiser ved det der bord. Skabe, billeder, i en lampe, som er grim. Noget ting fra min mor om papfars bryllup. Planter, vindue ud til haven. Stor plante. Bolcher. Lampe, billede, som er. Ja, min kusine og min fætter. En anden meget grim lampe. Fjernsyn med højttalere der og der. Et billede. Glasskab, nogle flere skabe og skuffer. En masse ting i vinduet. Flere optimister. Nemlig vindue ud til vores have, terrasse, hvor vi har brun. Nogle potter, der ikke noget i. Vi har 2 små træer. Ja, vi går videre. Herude. Forgang, der er ikke noget herude overhovedet. Toilet, de lille skuffer, vindue, spejl. Ja, det var ikke spændende. Vi går her. Her. Der er nogle ting. Ja, en masse råd fra da vi lavede om i huset. Et spejl om bagved. Noget Wii-bræt, sengen. Soveværelse. En oplader. Et fjernsyn. Skabe. Tøj og sådan noget. Et andet skab. Og et skab mere. En lampe, delfinformet. Højtaler. Ja. Og stuen. Og en lampe. Stol. Bord. Seng. Vi går herind. Badeværelse. Det er Colgate. Nemlig karieskontrol. Og et spejl. Og et spejl mere. Og et skab med en masse ting i. Og et andet skab med en masse ting i. Og brusekabine. Med vand. Et vindue. En plant. Skuffer. Håndklæder. Tandbørster. Min lillebrors værelse. Med hans ting, der var i hans skoletaske, som han tømte ud. Hans opslagstavle, tror jeg det hedder. Ja. Hans seng. Hans Liverpool-plakat. Hans fjernsyn. Badminton-pokal. Sølvbamse. Lille guitar. Bøger og en film. Det er min.
poker chips. En fodbold. Og på bukser. Og en computer er der også. Vi går videre. Et stol. En plant. I et vindue. Vores have. Og et billede fra min mor og papfars bryllup. Ja. Men Mads Mester har skrevet på det. Og mit værelse. Bedste rum i huset. Nemlig. Det er mig. Jeg er ikke bare sød. Og mig. Der er også sød. Mit navnskilt, som jeg ikke ved hvorfor jeg har. Og mig med sort nattellak. Super flot, nemlig. Kode til forældrene, så jeg ved ikke hvorfor jeg har dem på mit værelse, det har jeg bare. Smiley ting og vores schema. Åndssvagt langt. Ja. Konfirmationsbillede. Det er mig. Ja. Og nogle skuffer. Super spændende. En rigtig. Heller ikke spændende. En masse ledninger. Heller ikke spændende. Nogle flere ledninger dernede. Et skab. Med jakker og der er nogle bamser. Det er ikke mine. Mine er der. Og min tuletask. Næste skab. Med monster og exotic. Og nogle der var kugler der. Der er det ej flere. Fra min konfirmation. En masse sange og ting. Ja. Yeah. Mit tøjskab. Nemlig. Og nogle spil i bunden. Super. Vi har Uno. Nemlig. Og et vindue mere. Ud til vores have. Terrasse. Nogle ting i mit vindue. Og mig igen. Jeg er jo sød. Og under min seng har jeg noget tøj. Super. Og min seng. Med koplettet betræk nemlig. Og stort billede af New York. Et eller andet tror jeg. Min guitar, som jeg kan spille på. Stereoanlæg, bruger det ikke. PlayStation 2, bruger den ikke. Min spil. Ja. Til PlayStation og computer og noget. Ja. Bøger. Som jeg læser meget i. Især den her. Det nye testamente nemlig. Min film. CD'er. Flere CD'er. Computer, taske. Computer. Skærm til computer. Fjernsyn. Tastatur. Headset og sodavand. Min anden computer. Med min seje baggrund. Og et billede. Og vi går videre. Hele vejen ind i stuen. Og udenfor. Nemlig. Det er skønt at være udenfor. Vores have. Legehus, som vi ikke har været i 2 år, eller sådan noget. 3, 4 måske. En meget død plante. Vores stue. Og køkken. Min lillebrors cykel. En spand. Skraldespanden. Et bord. Planter. Ser også rimelig døde ud. Og andre planter, som vi har. Der kan vi ikke komme ind. Jeg har glemt jeg kan ikke finde min nøgle. Ja, men det var vores skur garage ting.
vores bil. Suzuki Alto. Nemlig nogle blomster. Jeg ved ikke, hvad de hedder. Det var vist det. Hej hej.